Det er præcis det her. Ja, det er godt. Cornelius igen. Huesca! Ja! Den her får han omsat Rodrigo Huescas med 1-0-målet. Og så har vi jubelscener overalt i parken. På nær selvfølgelig lige på D-tribunen og Næstrup. Ja, han er jublende lykkelig over det her. Fuld fortjent, at FC København kommer foran. Og det her mål fra Huescas, ja, det udløser, som kan høres helt over på den anden side af sundet. Det er et fremragende mål, det her, Clifford. Prøv at se, Cornelius. Ja, præcis. Altså selve opspillet langs jorden inden centralt. Får spillet dem op og over på Cornelius, der rammer det måske lidt forkert, hvad han egentlig regner med. Men Huescas er klar, og den her gang, der kommer den over et langt hjørne. Velfortjent. Den her gang mexikaneren. Elyounoussi. Ja, igen ser vi bare Gabriel som midterforsvar, der er helt oppe på kanten af feltet og erobrer bolden. Elyounoussi får den lige prikket. Spiller fra her til Roberts for en afslutning på. Roberts! Og hans fødder, der taler med store bogstaver. Et fantastisk samspil med Elyounoussi. Giver brasilianeren en skudchance her, som man omsætter 2-0 på tærsklen til pause. Herinde i parken, og nu bliver det lidt mere komfortabelt, Clifford. Det gør det helt sikkert, og vi ser jo, at det starter med, at Gabriel han er helt oppe på kanten af feltet og generobrer bolden, og så spiller man bare småt derfra. Og jeg har lige nævnt, at jeg vil gerne se Roberts og Jordan Labén, så fyrer han ned i det korte hjørne. Fremragende mål. Lige præcis det her, de har snakket om på taktikbrættet. Ind og få flyttet rundt på de store stopper. Roberts kommer rundt om. Ja, det er Colin Røsler i den her situation. Et kort aftræk. Og brasilianeren med sit første sæsonmål. Det 4. mål i alt i FC København-trøjen. Og så kan det godt være, at Achouri har ondt i baglåret, men det her, det er fremragende af brasilianske Roberts. Ja, men det er jo to rigtig gode mål, FCK. Madsson centrerer til Elyounoussi. Igen de her små pasninger. Elyounoussi er små! Københavnske kombinationer, de flyder i aften, og her er det Elyounoussi, der lyner med venstrebenet og gør det til 3-0. Og hvis Malmø troede, de skulle ud og dufte til et eller andet her i anden halvleg, jamen så må de tro om igen. Ja, fremragende mål. Starter over på venstre side. Bliver spillet ind over midten. Madsson finder Elyounoussi, der får lavet en bande med. Jeg tror, det er Jordan Larsson, der eventuelt ligger derinde. Og så med sit venstre ben knaller han den igen. Knæster ned i det korte hjørne. Det er 3 virkelig gode mål i dag. Hold fast, hvor bliver vi forkælet i aften her i parken. Hvor det starter herude ved Roberts. Lopez finder Madsson centralt. Og så det her igen ind centralt, hvor de bare ser tunge ud, de her svenske stopper. Og Elyounoussi med et lige så tørt spark, som det Roberts fik sendt afsted i første halvleg. Og her sender han altså FC København et meget stort skridt tættere på 2 playoff-kampe imod Basel. Ja, det var en måde at svare tilbage på, fordi jeg synes egentlig, at Malmø havde fået momentum her i starten af første halvleg. Ikke begynder at tage den bold, fordi han er egentlig offside. Så godt tænkt af Cornelius her. Elyounoussi. Madsson. Så er det her, der er muligheden for Madsson! FC København tæsker løs på Malmø. Ja, men altså så velfortjent, at det er Madsson, der får lov til at lave den der kasse. Det er så fortjent. Fremragende sparket ind. Og endnu et godt angreb. Så lykkes det Magnus Madsson at score i åbent spil i den her sæson. 4 straffesparkscoringer bliver her afløst af et nyt, flot FC København-mål. Og man forstår jo godt Robin Olsen her. Og de frustrationer, der gemmer sig i ham, de bliver skilt ad i parken lige nu. Og ja, men jeg synes jo bare i dag, når jeg sidder og ser den her kamp, der har været så mange gode beslutninger. Og vi starter med at se, jeg ved ikke om det er den her. Kommer lige en tunnel for Elyounoussi på præcis, og så sparker han også. Får så lige en afretning på vejen af Colin Røsler. Det tager vi med. Men det er bare en af de aftener for byens hold. Elyounoussi selvfølgelig med igen i en scoring. Men hvilken
første berøring, ikke? Han ved, den der første berøring, den skal han have med sig. Han får den rette temperatur på den, så den ligger til ham, han kan sparke. Vi ser det her med venstrefoden, hvordan han får lagt den til sig selv der. De har ingenting at skulle have sagt i aften mellem ØFF, og lad os da bare få lidt mere. Elyounoussi, Andreas Cornelius, Roberts. Skal vi have 5-0-scoring? Ja, men altså. Roberts dobler op og sender FC København på 5-0. De står i kø derinde for at score, og den bliver bare lagt ind til Cornelius, der ligger den af igen, som han også gjorde tidligere, hvor Madsson så ikke fik scoret. Og så sparker han bare knæstørt ind den her gang i det lange hjørne. 5 store stikpiller sendt direkte over på den anden side af sundet. Prøv at se en kontra. Kommer afsted 4 mand, 4 mod 4. Elyounoussi her. Cornelius. Det er kun lidt der får sidst. Ja. Men Cornelius tager en rigtig laver en god bevægelse derinde og kommer fri, og Elyounoussi ser ham. Og så ser vi bare her, hvordan han sparker den ind. Ligger den lige død for sig selv, som Huesca skulle have gjort tidligere. Og det er en gammel beskidt floskel og kliché, men mål, det giver selvtillid. Det gør det. Og jeg skal da love for, at Roberts har fået installeret noget selvtillid og også nogle